Halløj, og velkommen til. Vi skal simpelthen kigge på det nye Battle Pass i den her sæson. Det er meningen, der skulle være sådan en lille video her i start, som sådan fortæller noget om det hele. Men da den sådan gik i gang med at spille, der kunne jeg kigge op på mit OBS, og så kunne jeg se, at den registrerede ikke noget lyd. Og da jeg så fik fikset det, så var den der video så færdig. Men det var noget med, man så de der superhelte, som har sådan noget med hele temaet, eller Nasoks tema at gøre. Jeg ved ikke, kan man se den? Man kan ikke sådan trykke et eller andet sted for at se den, vel? Nej. View Semantics er ikke noget sådan. Et eller andet sted. Kan man lige kigge på, det er ikke battlepladsen det der, det er mappet. Der kom nye ting der og der. Katty er der stadigvæk. Jeg håber, at de har fjernet launcheren. Og shotgun der. Og så kunne jeg læse på Twitter, jeg vil ikke ind og kigge på spoilers. Jeg kom til at åbne sådan Twitter sådan ved en fejl, for det er sådan en vane, det gør jeg som det første, når jeg står op. Tag shotgun er åbenbart voldet. Om der så kommer en ny shotgun i stedet for, det ved jeg ikke. Jeg læste bare chat, og shotgun er voldet, og det er en, der hedder Hypix, som har skrevet det. Så alt, hvad man plejer at sige, det plejer at være legit. Så det går ud fra, at det kan nok passe. Men ja, lad os komme ind og kigge på det her. Bremsekart er stadig en ting. Det bliver Bremse rigtig glad for. Det kan jeg godt mærke. Og det er bare sådan, at man skal rundt og finde dem igen. Ja, okay. Og Wolverine, det så jeg så, det er Secret Battle Pass item der. Og der får man altså nogle ting til ham. Man får en loading screen, ja, et backbling. Er det en eller anden reference, jeg ikke forstår? Det må det være. Nå, noget rap, en glider, den så jeg også lige i starten af Battle Pass, der var der. Den forstår jeg ikke helt, den her. Hvad? Nå, ja. Okay. Wolverine Secret Battle Pass, den får man i uge 6, må det være. Og så er der en emote, hvis man har lyst til det. Og et banner, og en pickaxe hedder det til ham her. Men man kan vist kun bruge den til ham her. Man kan Og det er bare Battle Passet. Okay, jeg sidder den. Nå, ja, det er lige meget så. Det er lige meget, Man kan godt se det, men ja, så alligevel ikke. Det er lige meget. Okay, man starter simpelthen med at have Thor her. Ham har jeg allerede fået. Thick boy. Ja, han er vel... Han er ikke så pæn. Altså, jeg er ikke lige sådan umiddelbart sådan vanvittig stor fan af ham her. Må indrømme. Nu tager jeg sådan noget kaffe, jeg er lige stået op. Det, ja, sorry. Nå, we back. Jeg kan mærke til næsten... Jeg kan se, eller ikke næsten, men altså, det har sådan der røde farve. Så det er helt andet med Marvel at gøre. Men der er simpelthen et contrail. Og en V-box er dejligt. En karpe. Den er rød, og så bliver den blå. Altså, hvem fanden har designet det her? Altså, det her, det ser pænt nok fedt ud, ikke? Og bare sådan, man ser sådan her på det. Men så drejer det rundt, hvorfor skal den være rød indeni? Det giver da ingen mening. Det er den her glider. Den forstår jeg ikke helt. Den var også en Wolverine. Nå. Harvesting tool. Og den... okay, det er en harvesting. Det virker ikke til... Virker den kun til ham der? Og så... Det ved jeg ikke. Den her Thor... Et mega fedt rap, faktisk. Den kan jeg godt lide. Så kommer glideren igen. Men den her kommer et billede på. Og det billede, det er Thor. Okay. V-box. Vilnos path. Og den glider. What? Men den virker kun til ham der. Så han har en bestemt pose, han kommer glide ned fra himlen med, eller hvad? Build in emote. God of thunder. Og så bliver han blå. Dabba di dabba. Ah, okay. Okay. Så skifter den sådan, wait what? Når så går den fra Thor til She-Hulk. Er Hulk grab? Eller She-Hulk grab? Den er fed den her, den kan jeg godt lide. Det kan være det bliver sådan en ny main. Jeg har haft den der med hajen kørende igennem hele sæsonen, for den kan jeg faktisk meget godt lide. Den passer også til sæsonen. Den der kører det med en ny. Se, så er den her igen. Altså, jamen fedt. Er det bare style til den samme glider, eller får man faktisk en glider for hver? Jeg går ud fra, at det er en style. Så er der She-Hulk, Jennifer Walters. Ja. Brains og bronze, why not both? Why not? Scales of Justice. Åh, jeg er vægten. Det er mit stjernetegn. Det er mig, det her. Eller, ja. Ja, okay. Hammer of Justice. Selectable Styles.
Og den er også som en enkelt. Okay, fedt. Det, de fortsætter med det der. Det kan jeg godt lide. Okay, okay. Så den built-in emote, som bliver, gør, man bliver til... til She-Hulk der. Kæft, nogle muler hun har, hva'? Nå. Så er det Groot. Ham her, ham kan jeg godt lide. Jeg har ikke set filmen, men jeg kan godt lide sådan... Altså, jeg synes, han ser herrekøbt ud. Sådan fireflies. Ej, hvor fedt. Ej, hvor er han sød? Han danser! Jeg mangler lidt af den der. Ui! Er det godt der? Okay, jeg har altid havde pets i det her spil. Men... det kan faktisk godt være, jeg kommer til at bruge ham mere. Kæft, han er cute! Ja, på den måde, han danser med på sin emote. Det kan være lidt fedt. Nå. Så er der rap. Det er træ. Okay. Og noget... ja. Musik. Superhelt musik. Jo, det er udmærket. Så er der en pickaxe duly. Og det igen, det bliver til 2. Ja, okay. Sådan en træpickaxe, der passer til Mr. Groot himself. Ham kan jeg godt lide. Han ser lidt sød. Nå, så er glideren der igen. Surprise. Og der er billedet af Hulk. Ikke Hulk. Groot, yes. Ja. Den er cute, men igen, den kommer jeg aldrig til at bruge. En glider. Ja. Banner en vaskebjørn. Battle Brother. Wait, det billede i Nemo'et. Ej. Ej, hvad? Følger det så bare med en? Jeg tror, jeg bliver pænt træls, men man kan nok fjerne ham igen. Så det er okay. Okay. Så er der noget nyt her. Det er helt nyt, men ny sådan karakter. Der er noget Storm Reactive. Det kan man ikke se. Kan man sådan en view reward? Nej, så kan man bare se modellen på de forskellige. Man kan ikke se. Okay. Nå. Storm. Er det en superhjælp at kende? Fordi de ringer ingen klokker. Lighteren igen. Bare lige, hvis man kan se den 5 gange allerede. En pickaxe. Okay, what? Nå, det er som den der, der var, som Saki har, den der sideblade der. Fra de der X-Men. X-Force, så hed det. Det er simpelthen holder i, og så bare et lyn. Okay, den er så fed. En glider igen. Men det er igen, så kun hende, der kan bruge den. Ja. Og noget built-in emote her også. Som tryller den her kap frem, eller det, når det ikke er et backblink, det er bare, at man får på, hvis man bruger en emote der. Okay. Mennes. Ja, okay. Yes. Så er den, Staff of Doom. Nå, den har ikke duelis. Den har kun... okay. Reactive. Til Dr. Doom her. Den kan man så heller ikke se, hvad den er en reactive. Det står der ikke. Nå. Dr. Doom. Han. Sjovt. Ham har jeg altid for. Dr. Doom. Hvad er han med? Dr. Doom. The Fantastic Four. Hvor har hende der Storm som med? Storm Superhero. Superhero. Hun er en del af The X-Men. Hende har måske set for os faktisk. Jeg tror, hun er med i Deadpool-movien, 2'eren der. Måske. Jeg ved ikke helt. Nå. Her får man en kop. Skål! Med en masse D'er på. Ja. Og glideren er back. Med et billede af ham der selvfølgelig. Gået fra. Den der. Ja. Okay. Så er der en glider til ham her også. Som igen kunne virke til ham. Hvorfor har han sådan... kappen? Er det sådan noget her, eller hvad? Næ. Hvorfor har man kappen? Okay. Ah, det er faktisk en badass emote, men det er så billedet ind til ham her. Så sidder man bare der. Lige vinder, og så sidder man bare... ah, den er lidt fed, den der faktisk. Så kommer der en anden skin. Ja. Hende her. Hvad hedder hun? Mystik. Deadly Assassin. Master of Disguise.
Så har hun lidt skold som backbling, det giver det ikke mening. Det er da meget fint, den der, ja. Så er her igen en dually, som bliver til... Den er faktisk fed. I like it. Kan man sådan høre den? View reward, swing. Oh. Okay, den lyder faktisk fed. Det kan godt være, den bliver nice. Så er der... En helt normal... Som bliver til... What? Shapeshifter. Okay, så bliver hun default skin. What? Det er sådan en emote, der gør hun... Okay, det er faktisk lidt fedt. Så kommer han, Mr. Iron Man himself. Med et backbling her. Som reactive, som jeg ikke kan se. Wait, hvorfor er det læ... Nå, okay. Så er der noget rap her, den er også meget fed. Ja, V-Box. Tony Stark. Det er faktisk nogle af mine yndlings Marvel film, tror jeg. Iron Man, de er meget gode. Og så Spider-Man Marvel. Ja, det er vel også. Om den nye der med Tom Holland eller noget, det er også meget godt. Ja. Han er simpelthen en milliardær, han er en playboy, han er en filetro, det ved jeg ikke, hvad det er. Og han er en inventor, en opfinder. Hvad fanden er han filet? Nå, det er også lige meget. Så, ej, hvem har set den komme, hva? Der kom den her glider sgu igen. Med Iron Man. Ja. Spray. Og så har han også sådan en pickaxe der. Som den der lyn der. Okay. Og det er sådan en glider, der så er kodet til at kunne virke på ham også. Og så får man lige nogle V-Bucks lige til allersidst. Og så får man simpelthen en built-in emote. Og så bliver Iron Man. Ej, det er så lidt fedt. Sådan overall... Jeg ved ikke, hvordan jeg har det med her. Fordi det er som om, man har set superhelte før. Det var der i sæson 4 i... På det, i chapter 1. Så det er faktisk 10 sæsoner siden. Men altså, jeg kan godt lide, at man får Iron Man. Ham synes jeg, der er nice. Jeg har meget gerne haft længe. Fordi der var det der Adventures noget, der håber det, der kommer Iron Man skin. Det er der nu. Hende der... Ja, der er mange af dem, jeg ikke har set før. Jeg tror måske, jeg har set den alligevel, men jeg ved ikke. Thor, når han Thor, det ved jeg ikke, man gør. Nå. Wolverine Challenges, der havde jeg kigget, havde jeg ikke. Jo, der fik man noget der. Hvad er det her? Weekly Challenges Reward. Nå, så får man nogle styles. Så man får en style til hende her, hvor hun er rødhåret i stedet for. Til She-Hulk der. Og så får man punk style til, okay. Og en klassisk version af Wolverine. Den ligner umiddelbart rigtig meget til 100 skins stylen til ham der med det blå der fra sæson 1 i det her. Vex tror jeg er noget stylen, jeg ved ikke hvad skinnet hedder. Og så Mystik. Hvor hun får sådan... Hvad fanden... Hvordan så det sådan der ud før også? Hvordan så hun ud før? Mystik. Go. Okay, hun er mere sådan en prinsesse-agtig her, og så er hun sådan mere sådan warrior på den anden. Okay, fedt nok. Punch card, ja, det har vi vist kigget på. Jamen, jeg tror måske bare, det var alt for det så. Altså, overall, det er udmærket, at det er der igen, det her. Jeg er lidt håbet på, at det ikke kommer sådan noget superhero igen. Men ham, der har lavet Fortnite, det er ikke, om han lavede, men ham der Donald Mustard, som sådan styrer det hele, tror jeg. Han har skrevet, at der er altså en mening med det hele. Så historien, det hænger sammen. Det hele, både med sidste sæson og det der med oversvømmelsen, og så kommer der noget Marvel nu. Der skulle være en mening med det hele, så det er ikke bare sådan, at det er bare sat ind sådan fuldstændig random og ikke giver nogen mening overhovedet. Ja. Men jeg er spændt på at komme ind og spille. Glæder mig lidt til at, ja, tagge den alle væk, fordi den har jeg godt nok hadet længe. Eller i hvert fald i sidste sæson, hvor den var blevet nerfed. Og så er der forhåbentlig en masse andre ting. Jeg kunne se, der var noget nyt her på mappet jo, man kunne se. Der var nogle spørgsmålstegn der, og noget spørgsmålstegn der. Er der flere spørgsmålstegn? Det tror jeg ikke. Men der kommer en video i morgen simpelthen, hvor vi begynder at spille en masse, og det bliver nok både med Billy, og det bliver nok med Zack, ja, Bimse, og hvem der nu er på Isko, jeg ved ikke, om han kommer hjem igen. Han har ikke lige været på sidste par dage. Nå, tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, så må I gerne smide en like, og brug kode køen i nærtenshoppen. Hashtag reklame, hashtag, at hashtag. Stop. Nå, alt muligt. Ja. Ja, det tror jeg bare, det er det. Kan I have det rigtig godt? Hej.